Når du skal lave en kunde, skal du bruge funktionen Fortæl en ven. Og når du kommer derind, så trykker du egentlig bare på Invitere ven. Så får du dit eget personlige VIP-link, det kopierer du. Og så logger du egentlig ud af Duble.com, sætter dit eget link op i browseren. Og voilà, når du kommer ind på det, så er det nu registreret til, at det bliver din nye kunde. Så siger du bare register gratis, register for free, udfylder felterne, accepterer betingelserne og trykker opret konto. Så kommer du ind, så allerede nu kan du vælge at opgradere til et medlemskab. Når du trykker opgradere, så skal du lige logge ind, og så kommer du ind til hvilket type medlemskab du gerne vil have. Vi anbefaler selvfølgelig klart VIP. Når du har udfyldt de her felter, udfyldt formularen og logger ind, så er du egentlig klar til at handle dit medlemskab. Så trykker du egentlig bare Order Now på den type medlemskab du gerne vil have, og så hjælper vi dig med at spare penge. Har du modtaget et gavekort, så kan du sætte din kuponkode ind lige her. Og så går du egentlig bare i gang med at spare penge på de ting du køber hver evig eneste